Kolonaster med muskroseolie. Det er til farvet hår. Muskrosetræet det stammer fra Asien. I 1500-tallet der begyndte det at brede sig op igennem Europa, og det blev indført til Sydamerika. I dag er det primært i Chile, at træet vokser. Olien, som man bruger herfra, fra muskroseolien, den bliver udvindet af frøene fra muskrosen. Den har helbredende egenskab. Det er især effektivt mod behandling af solskoldning. Muskrosolien den er rig på fedtsyre og vitamin A. Fedtsyren den opfylder de strukturelle behov for farvet hår har, mens at vitaminen hjælper med at forhindre oxidation i håret. Raffinerede lipider inspireret af et større komponent af håret, af hårets naturlige beskyttende lag, som forsegler fiberen og er ansvarlig for at gøre håret mere, giver håret mere glathed og glans. Så er der tilført goribærekstrakt, den mest koncentrerede naturlige kilde af oxidanter. Den styrker og beskyttende egenskaber af muskroseolien. Det er til at hjælpe med at forhindre oxidationen, så farven fader, håret det får sådan lidt mere polerede touch. I denne her serie, der har vi jo en shampoo, og vi har en conditioner, og vi har en maske. Og så har vi en termomælk, som er en femtørings creme. Og så har vi Brilliant Glaze Thermomælk,